Hej, nu vil jeg lave et bevis for, hvad A er for en potensfunktion, og hvad B er for en potensfunktion. Og sætningen lyder, for en potensfunktion, der er givet ved fx er lig med b gange x i a, hvor x er større end 0, b er større end 0, og a ikke er lig med 1. Hvis graf går igennem to punkter, x1, y1 og x2, y2, der gælder, at a er lig med logaritmen til y2 minus logaritmen til y1, divideret med logaritmen til x2 minus logaritmen til x1. Og det kan man så skrive om til det her. Og så gælder det også, at b er lig med y1 divideret med x1 i a. Inden jeg går i gang, så vil jeg først vise nogle potensfunktioner, og det har jeg herover. Og den orange streg her, det er en graf fra en potensfunktion, hvis a-værdi er større end 0, men mindre end a. Og som man kan se, så vokser den i hele sin definitionsmængde, og det vil den blive ved med, men den vil vokse mindre og mindre, jo længere vi kommer ud af x-aksen. Så den er voksende, men væksten er aftagende. Så er der den potensfunktion, hvor a-værdien er større end 1, den bliver bare ved med at vokse, ligesom det var en eksponentiel funktion. Så den vokser mere og mere. Så er der også den situation, hvor a-værdien den er mindre end 0, og så har vi altså en aftagende potensfunktion, hvor værdien selvfølgelig bare bliver mindre og mindre. Men a skal være mindre end 0, det vil sige negativ, før den er aftagende, sådan en potensfunktion her. Tilbage til beviset. Nu bruger jeg det, som jeg ved, og det er, at den her funktionsgraf går igennem de her to punkter, x1, y1 og x2, y2. Når den gør det, så må det gælde, at y2 er lig med b gange x2 i a. Og det må også gælde, at y1 er lig med b gange x1 i a. Det jeg så gør nu, det er, at jeg kigger på y2 divideret med y1. Og i tælleren, i stedet for at skrive y2, så skal jeg så skrive b gange x2 i a. b gange x2 i a. Og i nævneren, der skal jeg skrive b gange x1 i a. Det er jo y1, der skal stå nede i nævneren. Det kan jeg jo så regne videre på, fordi jeg kan se, at der er et b både i tælleren og nævneren, og der står gange efter de her b'er, så jeg kan let fjerne b'erne. Så det er det lige med x2 i a, divideret med x1 i a. Godt. Det kan jeg også skrive videre på, fordi jeg ved, at der er en potensregel, der siger, at p i a divideret med q i a er lig med p divideret med q opløftet i a. Så det kan jeg skrive som x2 divideret med x1 opløftet i a. Så det jeg har nu, det er, at y2 divideret med y1 er lig med x2 divideret med x1 i a. For at gøre det mere tydeligt, så skriver vi det op hernede. Så y2 divideret med y1 er lig med x2 divideret med x1 i a. Og det jeg gør nu, det er så, at jeg tager log på begge sider. Så jeg skriver log her foran. Og så skriver jeg log foran her. Sådan. Og det kan jeg så arbejde videre med. Venstre siden gør jeg ikke noget ved, så det skal jeg bare op som logaritmen til y2 divideret med y1. Men højre siden kan jeg godt gøre noget ved, fordi jeg har en potensregneregel, der siger, at logaritmen til a i x er lig med x gange logaritmen til a. Godt. Det betyder så, at vi kan tage det her a ned foran. Så det der a, det kan vi tage ned foran det her log. Så det, der står her på højre siden, det er det samme som at sige a gange logaritmen til x2 divideret med x1. Nu skal vi jo så bare selvfølgelig prøve på at få isoleret vores a-værdi. Og det gør vi ved at dividere med logaritmen til x2 divideret med x1 på begge sider af lighedstegnet. Så logaritmen til y2 divideret med y1 divideret med logaritmen til x2 divideret med x1 er lig med a gange logaritmen til x2 divideret med x1, og så divideret med logaritmen til x2 divideret med x1.
Så nu er jeg divideret med logaritmen til x2 divideret med x1 på begge sider af lighedstegnet. Og nu er jeg stort set i mål, fordi det her logaritmen til x2 divideret med x1 og det her logaritmen til x2 divideret med x1, de går jo ud med hinanden. Så tilbage har jeg så, og nu bytter jeg så lige om, sådan så det her a det kommer over til venstre, så jeg siger a er lige med, så det der stod her, det var logaritmen til y2 divideret med y1 divideret med logaritmen til x2 divideret med x1. Og så har jeg en logaritmeregneregel, der siger, at logaritmen til a divideret med b er lige med logaritmen til a minus logaritmen til b, og den kan jeg så bare bruge her. Så logaritmen til y2 divideret med y1, så svarer a'et til y2'et og b'et til y1. Det må så være lige med logaritmen til y2 minus logaritmen til y1. Divideret med, og så tilsvarende hernede, det må svare til logaritmen til x2 minus logaritmen til x1. Og så er vi i mål i forhold til det, vi gerne vil vise, hvad a var. Og så er der b-værdien, og det er hurtigt. Det kan vi lige gøre her. Vi har jo, at y1 er lige med b gange x1 i a'. Og nu skal vi jo isolere b-værdien, så vi kan bare dividere med x1 i a' på begge sider. Så det er ensbetydende med, at y1 divideret med x1 i a' er lige med b. Så forsvinder det der x1 i a' ud, når vi også dividerer med x1 i a' herovre på højre siden. Og det var beviset for, at a er lige med log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1, og b er lige med y1 divideret med x1 i a' for potensfunktioner. Hej igen.